Jazzen, det er en fuldstændig levende og sprudende kunstart, og det er det meget, fordi at den passer til vores globaliserede tid, hvor det handler om at kunne lytte og kunne være åben, udogmatisk, og som orkesterleder kunne iscenesætte folk omkring en, sådan at man får det allerbedste ud af dem. Jazzen er ingenting uden den organisation, som et orkester er, og uden den lydhørhed, der foregår i det orkester. Jamen, hvis man forestiller sig som leder, at man sætter pick-up'en ned i virksomheden, hvad er det så for en musik? Hvad er det for en musikalitet? Hvad er det for nogle toner og nogle passager, der vil komme ud af det? Sandsynligvis mange forskellige. Men det dybest set handler om som leder, det er, hvordan kan jeg få det bedst mulige følgeskab? Fordi ledelse uden følgeskab er dybt uinteressant. Det handler om, hvordan kan jeg skabe tydelighed, hvordan kan jeg skabe retning, hvordan kan jeg skabe en attraktivitet, så jeg får lyst til som medarbejder at bidrage med de kompetencer, de ressourcer og de erfaringer, jeg nu har. Så lederen på den måde bliver den, der skaber rammerne for, at medarbejdere kan spille sammen og kan performe bedst muligt. Der kan vi lære noget af jazzmusikken.